Jeg hedder Natalie. Jeg går på Valgkilde Højskole, og jeg har lært en geokidsmaske. Indenfor i nogle store bygninger, og så skulle de male nogle krukker, og så skulle de male noget frugt. Og du må meget gerne spise. Jeg skal nok samle det op. Ja. Lige snart I kommer lidt ned i jorden, kan I se det? Så begynder der at komme noget rigtig godt ler. Og det der er med ler, det er jo, man kan måtte... Man kan faktisk bruge det der værktøj til at lave ret sjov struktur. Jeg kender godt den. Det er jo der, hvor min far kom. Så skal jeg til Jylland.